Men det er de små ting, vi kommer til at arbejde med i dag. Det kan være en ting, der er så lille, så I ikke kan se den. Måske kan det være en følelse, jeg bare har inde i, som kun jeg er klar over. Det kan godt være, at der er nogen, der synes, at indledningen nu her har været moderat underholdende, men hvad nu, hvis det havde været en anden komiker, der lige havde sagt det, jeg havde sagt? Hvad nu, hvis det havde været en komiker, som havde lavet et show, der var sort-hvidt, som var delt op i to halvdele? Eller en komiker, der havde været med i en musical med Simon Spies? En komiker, der havde lavet et stand-up teaterstykke, hvor han havde Stuart Stardust kasket ned i en lille kasse? Hvad nu, hvis det var Anders Mattesen, der lige havde sagt det, jeg havde sagt? Hvor sjovt havde det så været, ville man så have kunne få luft? Oh, det kunne man så godt, men... For satan. Hej, kom indenfor til jer også. Hej. Nå, I har simpelthen købt billetter til trappen. Ja. Okay, fair nok. Ja. Ja, så bliver det nok ikke meget billigere jo, kan man sige. Nå. Men ved I hvad? Find I lige jeres pladser, så venter vi andre bare imens. Det er fint. Der er to tomme sæder der. Så ja, lige præcis, det er rigtig godt. Gå ind for den anden side, så alle andre skal rejse op hele vejen hen. Super. Hej og velkommen. Ja. Så jeg siger bare nu, I er gået glip af noget i starten, så der bliver nogle ting til sidst i showet, hvor I bare kommer til at tænke, hvorfor er det sjovt? Nu har jeg sagt det. Og det er også lidt smart af mig, fordi nu kræver det virkelig, at det bliver sjovt, kan man sige. Nå. Men prøv at forestille dig, hvis det var Anders Mattesen, der lige havde sagt det, jeg sagde før. Hvor irriterende er Anders Mattesen lige på en skala fra 1 til... Der kan godt være nogen, der sidder og tænker, du kan ikke lide Anders Mattesen, hva'? Jo, det kan jeg godt. Men det kan alle andre da også. Det er pisse irriterende, mand.